gør vi. Hej, jeg hedder Stine, og jeg er 22 år gammel, og jeg kommer fra Aabenraa. Ja. Og jeg hedder Simon, og jeg er 20 år gammel, og jeg kommer også fra Aabenraa, fordi at, vi bor sammen, så nu kører vi bare nu. Vi skal fortælle om vores IT-kompetencer. De er ikke så store her. Jeg ved, hvordan man åbner en computer, jeg ved, hvordan man slukker en computer. Jeg ved, hvad Word er, Excel osv. Så det er vist mest bare de basale ting. Så jeg håber, jeg kan lære lidt af nogle af jer andre. Mine IT-kompetencer, de er nogenlunde. Jeg kan lave PowerPoints, og jeg kan gå ind på Blackboard, og jeg er gennemsnitlig til IT, og så I skal bare spørge mig, hvis I har problemer. I min fritid, der spiller jeg for Sønderjyske Damehåndbold, og vi træner stort set hver dag, så jeg skal til træning nu. Vi ses! I min fritid, der går jeg meget op i fitness, og det er ret heldigt, fordi det ligger lige rundt om hjørnet. Det ligger faktisk lige der. Perfekt. Når jeg kommer hjem fra træning, så nogle gange, så føler jeg, at jeg har brug for en lille lur. Så det er en ting, jeg godt kan lide. Så godnat. Ej, okay, gå lige ud igen. Når jeg kommer hjem, så kan jeg godt lide at bare sidde en time foran PlayStation. Det er dejligt. Og så på yndlingspladsen her. Den falder. Vores tredje og sidste ting, vi godt kan lide at lave i vores fritid, det er faktisk bare at være sammen. Vi kan godt lide at se en god film. Ja, og vi kan godt lide at lave mad sammen, og nogle gange træner vi sammen, og er i svømmehal sammen. Ja. Lidt forskelligt. Så det var lidt om os. Glæder os til at høre lidt om jer. Farvel.